Vi var rigtig god form, da vi skulle spille de landskampe. Da vi lige startede på landsholdet, og det var den gode gamle amatørtid. Og så havde vi sommerferie, men så skulle vi stadigvæk spille nogle landskampe, så landstræneren var blevet enige om, at vi skulle holde os lidt i form. Så kom han, og så lagde han sig ned bag en af målene og læste sine formiddagsaviser. Og så sagde han til os, går I bare i gang med at spille lidt 3-3? Og så sagde han, og Søren, i øvrigt har der fået bestilt frokostbord. Og så gik vi til frokost med øl og snaps. Totalt uhørt i dag.